Wow. Her. Wow. Her. Lille ling. Lille ling. Ling. Vi skal ind. Kom, skynd dig ind. Ja, jeg skal nok skynde mig ind. Kom, skynd dig løb. Er alle sammen inde? Ja, ja. Det er sådan, det er. Hvis vi har rykket til en ny klasse, så skal vi høre alle navne. Vi starter med dig. Hvad hedder du? Jeg hedder Daniel. Et godt navn. Hvad med dig? Jeg hedder Lily. Et godt navn. Hvad hedder du? Jeg hedder Eva. Et godt navn også. Hvad hedder du? Jeg hedder Kela. Hvad hedder du? Jeg hedder Nil. Hvad hedder du? Jeg hedder Birgitte. Hvad hedder du? Jeg hedder Emma. Okay, vi har alle sammen fundet ud af, hvem for nogle navne er det. Første, det er 1 plus 1. Dem, der kommer først op, det kunne være Emma. Okay, så kommer jeg op. Jeg har fundet ud af det. Det giver 2. Det er korrekt. Ja, det er alligevel også første klasse, så ja, det er rigtigt. Det giver 2. Så må de gerne sætte dig igen. Og alle sammen næste, der kommer op med det. Okay, så er det dig. Ja, så er det dig. Jeg kom. Det er dødt. Jeg er der. 15 minutter senere. Sådan alle sammen. Hvem vil have svømning? Mig. Jeg vil have svømning. Mig. Skal man? Ja, det skal man. Okay, yeah! 1 minut senere. Og vi har en anden lærer, der er med til svømning. Ja, alle sammen. Hej, jeg er bare en, der holder øje. Hvad lige? Jeg har ikke lige været i bad nu. Okay, så skynd dig lidt. Ja, sådan. Og husk, jeg er bare en, der holder lidt øje. Hej alle sammen. Det er mig, der er svømninglærer. Og alle sammen nu er sød, så I har frileg. Yeah! 20 minutter senere. Så skal vi have madpakker. Har I alle sammen taget noget mad til alle jeres bord? Ja! Så må I bare spise. Vi skal lige roe vores tallerken op. Ja, så skal jeg også huske, at de kommer lige om lidt. Ja, men vi kommer tilbage igen. Sådan er alle færdige. Ja, så kommer vi lige om lidt. Tak for at se med i den her video. Og ikke glem like og subscribe. Og hvis I vil se alle mine videoer, så ikke glem at trykke lige hernede.